det er ikke kun lærerne og teorien, vi får inspiration fra. Det er også alle dem, vi er medstuderende med, fordi vi deler en masse viden og kobler os på hinanden. Så det giver enormt meget om, hvad gør du lige ude hos dig? Det kan jeg godt bruge til noget. Så vi på den måde også opkvalificerer hinanden, bare ved at gå her sammen og drøfte de forskellige projekter, vi laver. Hver gang jeg har været sted på et masterseminar, så har vi arbejdet med nogle ting, og haft nogle øvelser, der gør, at jeg kan gå ud og gøre det samme i organisationen. Og det er vigtigt for mig, når at jeg er med til at drive udviklinger og facilitere processer, at organisationen får et udbytte af. Og det tænker jeg, at det at læse RUF er med til at give mig et sprog og også nogle teoretiske argumenter for at gøre tingene på en bestemt måde. Jeg valgte RUF, fordi jeg gerne ville have kompetencerne til at gennemføre forandringsprojekter i virkeligheden. Og det har jeg fået.